kommer altid late mid. Det er vildt. Jo, vi kan sikkert lave to ud igennem deres rum. Nej, det er jo... Der er en her. Det er sådan, der er en, der connecter. What the fuck? I har pack. Han var af... What? Hvad fuck hit der? Han stod bare kigge ind i væggen. Han var FK, vel? Nej, han skød en. Det var mig. Der er et våben. Der er en AK i jungle nu. Ja, er begge to der. Jeg kommer nu. Oh, jeg flasher. Åh, han er en. Sidste, han er ikke begge. Han står der. Jeg ramte ham i skulderen, tror jeg. Hvor meget det ser en hjælp indenfor. Nu har han AK. Det var bare for at gå hurtigere. Der er også et kit her. Fuck, jeg rammer ham ikke. 30 sekunder, så er der meget pres på ham. Ja, yeah, jeg tror han går B nu. Jeg skal ikke have tid. Nej, pas. Jeg tror også han prøver B. Nå, Tobi. Nej, sådan, mand. Syg IK. Og det er min gamle AWP. Tag den tilbage. Okay, så jeg ramte ham. Jeg tror på den tilhører mig der.